siden, det var dengang SID og sådan noget helt andet. Men mit danske er sådan lidt klodset, for jeg har boet i England de sidste 30 år. Og det er så svært for mig at håndtage på dansk, men der må nu gøre mit bedste forsøg. Så i dag skal jeg tale om, hvordan vi kan se Borgerløb som delvist svar på det, som jeg kalder regeringskrisen. En regeringskrise, vi kan forbinde med udhuling af velfærdsstaten både her og internationalt, og med den nyliberale økonomi. Jeg siger delvis, fordi jeg er meget skeptisk over for det libertære argument for Borgerløb, for så vidt at det indebærer et systemskifte som sådan. Det libertære argument, det der meget utopiske argument, det passer fint ind i de nyliberale lande, England, Amerika osv., det passer ind i det danske samfund på kort sigt. Og derfor vil jeg sige, nu reagerer jeg lidt med de taler, der har været før, at den der idé, at man bare kan springe over det kortsigtede forløb og så se frem til utopien i Danmark, det synes jeg, man skal passe på med. At det er vigtigt at se på styrkeforholdet, som fagbevægelsen har sagt, og jeg tror, det er vigtigt at se på model, som fagbevægelsen har talt om i dag, hvor forholdet ligger sådan i bunden på et system, hvor man kan bygge andre ting op. Så derfor så synes jeg, at det er vigtigt, når man ser på forholdet, og forestille sig i det danske samfund, hvordan vi kan undgå at lave andre ting om. Hvordan kan vi indføre en borgerløn, der passer ind i det danske velfærdsmodel. Og det synes jeg, at vi kan rigtig nemt. Så mit argument, det er, at en borgerløn passer rigtig godt ind i det danske velfærdsmodel, og det største problem, vi har, det er en mangel på en fælles forståelse af, hvad den danske model er. Det vi ser i dag, eller har set, ikke så meget i dag, men som vi har set før i tiden, med en mangel på forståelse mellem fortaler for borgerløn og fagbevægelsen, det kan man se, når man ser det lidt ovenfra, som en ret overfladisk debat. I den forstand, at i Danmark, der har vi allerede det, som jeg kalder en humanistisk velfærdsstat. Og en borgerløn passer særdeles godt ind i en humanistisk velfærdsstat. Hvordan klikker jeg? Så i nogle artikler, jeg har skrevet for nylig, der har jeg karakteriseret den nordiske stat som en slags menneskelig udviklingsstat. Lidt af forskellige art, alt efter hvilket land man kigger på. Og en måde, vi kan påvise det på, det er ved at se på den ene side på fællesøkonomien, og på den anden side et indeks over det, som jeg kalder fordelingen af økonomisk sikkerhed. Og det indeks, som jeg bruger her, det omfatter både offentlige udgifter til uddannelse, arbejdsmarkedspolitik, børnepasning, familieydelser, tilskud til A-kasser, familier, og også nogle andre måder at måle lighed inden for arbejdsmarkedet og uddannelsessystemet på. Og der kan vi se, at Danmark fører langt frem i international sammenhæng. Den her, det er 2007, og så hvis vi kigger på 2016, så kan vi se, at Danmark skiller sig endnu længere væk fra resten af feltet inden for de OECD-lande. Så derfor, hvis vi kigger på det, som jeg kalder fordeling af økonomisk sikkerhed og så fællesøkonomien, så har Danmark allerede et meget godt grundlag for at indføre en borgerløn. Man kan lave den hypotese, at når man har ejendom i økonomisk sikkerhed, som jeg påviser, at man har i Danmark i stor grad, så har man ejendom i sig selv. Og hvis vi ser på det på den måde, så er det, der mangler. Så er det, der mangler. Det er en borgerløn. Det der puslespil. Fordi at have ejendom i sig selv, det indebærer også en vis frihed til at vælge, på hvilke vilkår man kan gå ind i det fællesskab, og hvordan man kan bruge den økonomiske sikkerhed. Så derfor så synes jeg, vi skal se på en borgerløn som et lille ræk i et større spil. Okay, en lille ændring i den danske velfærdsstat. Ikke den der store omvendning, som man taler om internationalt af gode grunde. Jeg vil lige invitere jer til at kigge på et lille paradoks. Fordi vi har nu fået en del meningsmålinger om borgerløn i Europa, og vi ved, hvad befolkningen i Europa synes om borgerløn. Ja eller nej? Der er et ret interessant udfald her, hvor vi ser til højre,
de nordiske lande. Vi har ikke noget resultat i Danmark. Vi kan se, at i Norge og i Sverige og også i Schweiz, der er den største del af befolkningen faktisk skeptisk overfor. Og det er i modsætning til resten af Europa, hvor befolkningen er meget mere positivt stemt overfor problemet. Okay? Så vi må anerkende, at vi har et problem i de nordiske lande. Vi kan indføre en borgerløn, men en stor del af befolkningen er imod borgerløn. Og i resten af Europa, der er det modsat. Okay? Der er ikke den samme kapacitet til at indføre en borgerløn, men en større del af befolkningen støtter borgerløn. Så jeg fortolker selv de meningsmålinger som tegn på den realitet, at der er meget at miste ved en borgerløn, som erstatter andre solidaritetssystemer. Og det er befolkningens opfattelse, at det er det, som borgerløn drejer sig om. Og det er noget, jeg har advaret mod i lang tid, at det budskab, vi skal sende ud, når vi snakker om borgerløn, især i nordiske lande, det skal være et budskab, der siger, at det er en lille brik, der ændrer ikke ret meget, men der gør alt det, vi har, meget bedre. Så min hypotese i øvrigt er, hvis jeg skal forklare, hvorfor der er meget større støtte til borgerløn i de andre lande, så kan det være noget at gøre med, at det lande, i hvilket der er meget større økonomisk usikkerhed, eller de har et autoritært politisk system, såsom Rusland og Polen, hvor borgerløn så kan blive fremsat som en slags frelse, en slags redning. Og man kan da gå så langt som at sige, at det såkaldte utopistiske eller radikale borgerlønsargument i realiteten i de lande udmønter sig et populistisk udbud på borgerløn, hvor borgerløn bliver til sådan en falsk løfte og bliver frelse. Og det skal vi selvfølgelig undgå i Danmark. Vi kan se, at den skepticisme, der eksisterer i de nordiske lande overfor borgerløn, den går krydser igennem aldersforskelle og også de ideologiske forskelle. Okay? Så det er en gennemgående skepticisme. Hvordan skal vi så forholde os til det? Skal vi afvise borgerløn? Nej, skal vi ikke. En alternativ analyse til det, at der ikke er noget grundlag for borgerløn i de nordiske lande, er, at der er tale om en slags fordrejelse af argumentet for borgerløn. Okay? Og vi kan faktisk se, når vi kigger på, hvad det er, folk blev spurgt om i de der meningsmålinger, at der har været et grundlag til den der misforståelse, fejlskab, en fejl oversætning af budskabet. Her bliver spurgt, det er på engelsk, folk bliver spurgt om, om de vil gå ind på en borgerløn, hvor det gøres klart, at en sådan borgerløn replaces many other social benefits, eller en anden statistik, at borgerløn would replace various government benefits, such as unemployment benefit, child benefit, and housing benefit. Okay? Så det er da klart, hvis man bliver spurgt, om man støtter en borgerløn, der afskaffer boligstøtten, og børnepengene, og A-kasserne, så er der ikke nødvendigvis støtte for en borgerløn i de nordiske lande. Så derfor tror jeg, at der er et meget større potentiale for støtte til borgerløn i de nordiske lande, hvis man spørger på den rigtige måde. Og det har de ikke gjort, de skulle snakke med mig, før de lavede sig. Okay. Så jeg kalder den danske model den humanistiske retsstats model, som er led i det, som jeg kalder de nordiske menneskelige udviklingsstater, og den har fire elementer. Et humanistisk, retsmæssigt, solidarisk og liberalt økonomisk element. Og det, der karakteriserer den danske model, det er, at de elementer gennem tiden, og jeg snakker de sidste 300 år, de er blevet gennemskuet sammen på sådan en måde, at de fungerer sammen. Okay? Og derfor skal man passe meget på ved at pille ved dem på en måde, hvor de bliver ud af balance, de kommer ud af balance med, hvis man altså vil se på, hvad der er politisk realistisk i Danmark. Og derfor så er jeg normalt fuldstændig enig med Christensen, men jeg er en lille smule uenig i at det der med A-kassen. Jeg tror, man skal passe på med at sige, at jeg er ikke sikker på, at det var det, Erik sagde, men man skal passe på med at sige under omstændighed, at man skal tage tilskud til A-kasserne væk, for eksempel, for at tage fra en borgerløn. Det er der mange, der har sagt i Norden gennem tiden. Ikke? At nu tager man de der penge, det er uretfærdigt, at dem der har lidt flere penge, skal få det der tilskud. Og det tror jeg, man skal passe på. Her ser vi på, hvad to eksperter i velfærdsstatssystemer kalder inkorporeringsmodeller.
Det vi ser, så jeg skal lige finde, hvor jeg er. Det vi ser her, det er et udbud, som Corby og Palme har lavet til det, som de kalder en sammensat velfærdsstat. Og de siger, og de mener, at en sammensat velfærdsstat, de snakker om Sverige, og de bruger pensionssystemet som deres eksempel, er den velfærdsstat, der fungerer bedst, fordi den inkorporerer de fleste mennesker. Det er den mørke røde, okay? De blå er de nye, er de nyliberale engelske lande, hvor der er behovsprøvning på bunden, det er den mørke blå, hvor der er inden for pensionsområdet en flad, lav pension i England, det er den lyseblå, og til dels der er lidt over noget af det samme i Danmark, men så er der den sammensatte, som er den mørke røde, som er den svenske model, som de snakker om. De sagde, at den svenske model var den bedste. Men det, der er sjovt, det er, at den model faktisk ligner meget den model, som Danmark har på arbejdsmarkedet, hvor du har behovsprøvning i bunden, og så har du A-kasserne, som er frivillige, opsparelsessystemet, forsikringssystem, som man kan sige, ovenpå. Og det, som jeg foreslår med de to grønne modeller, det er, at man kan udvikle den model og gøre den stærkere ved at indføre en borgerløn. Sådan så, at folk på alle niveauer i samfundet har en basal tryghed, og alle folk på forskellige niveauer i samfundet har mulighed for at bygge noget op på det. Og så kan man også sætte det frivillige, den der lyse orange er den frivillige tilmeldingsmodel, hvis man ser på den ligesom A-kasserne uden noget som helst andet, den kan man også sætte ind, så det er den lysegrøn der. Så den stærkeste model, efter min opfattelse, det er model, som er mest fleksibel, som kan inkorporere den største befolkning, og som skaber større lighed på i de vilkår, folk modtager økonomisk sikkerhed på, det er en model, som kombinerer borgerløn med ikke kun A-kasser, men også aktivering, frivillig aktivering og retten til arbejde. Så den bedste model er den, hvor borgerløn passer ind i de andre systemer, som vi allerede kender. Så Danmark kan omlægge det nuværende sanktionssystem ret nemt, efter min opfattelse, ved at gøre aktiveringsindsatsen frivillig. Her der er indsat Bjergs logo, Bjergs, som er den organisation, jeg er formand for, nede i det venstre hjørne. Og der kan man se, at den ligner jo faktisk, den vision, vi har inden for Bjerg, ligner faktisk meget den retshusmanistiske velfærdsstat med borgerløn, som jeg er fortaler for. Ideen er, at alle, lige meget hvor man er på samfundet, har noget til fælles, men så kan man bygge noget ovenpå, og vi hjælper hinanden med at komme op af trappen. Det er sådan vores vision. Den vision er mere realistisk i Danmark, måske end noget andre steder i verden. Jeg kalder det borgerløn indefra. Okay. Det vil sige, at vi behøver ikke at tænke på, vi kan tænke på nye finansieringsmodeller, men vi behøver ikke at tænke på en helt ny finansieringsmodel, vi kan finansiere borgerløn indefra det system, vi allerede har. Vi kan udbetale en borgerløn inden for det system, vi allerede har, og tilknytte det til de indsatser, vi allerede står for. Nu vil jeg lige sammenligne sanktionssystemerne i Danmark og Storbritannien, hvor jeg bor. Jeg har lavet skrevet artikel for nylig, hvor jeg sammenligner de to sanktionssystemer. For hvad det viser, det er, at selv inden for sanktionssystemet i Danmark, der kan man påvise et humanistisk, retsmæssigt grundlag. Altså selv inden for et straffesystem, som sanktionssystemet jo er, kan man påvise, at den humanistiske velfærdsstat stadigvæk er i live. Men man kan også påvise, hvis man sammenligner med England, hvordan Danmark allerede har, når man ser på pensionssystemet, en mulighed for at omlægge det system i en forstand, som ikke, altså på en måde, som ikke er mulig i England. Så først straffen. Straffen er helt anderledes. I DK i Danmark, der er point-sanktioner stadigvæk den største, langt største del af sanktionerne, som er baseret på nogle enkelte dage og måneden for den gennemsnitlige år. I England, der kan, og jeg læser fra den engelske lovgivning, en sanktion kan blive
fastsat i op til 3 år. And, og det er den engelske regulator, officielle system, som har lavet check på det der system, den kan lead to hardship, hunger and depression. Jeg kommer med nogle tal om lidt, der viser, hvor meget hunger and depression der er i England, som en følge af sanktionssystemet. Uddannelse er en anden måde, hvorpå Danmark og England er helt anderledes. Vi kan se, at Danmark her i 2007 bruger flere penge end nogen andre lande på aktivering for optræning, og bruger også flere penge end de fleste andre lande på socialrådgivning. Så igennem tiden her kommer 2010, der bliver Danmark gået helt bananas. Altså socialrådgivningen er kommet fuldstændig ud af, altså der er ingen sammenligning med resten af verden. Ikke? Og betaler også samtidig meget mere i uddannelse til arbejdsløse. Og det er vigtigt at bare tænke på, når man kan forestille sig, hvordan vi kan lægge systemet op. Fordi der er jo penge og ressourcer. Der er socialrådgiver, der er mennesker, der kan lægges op til at lave noget andet. Og der er penge, der kan bruges til at lave noget andet, ligesom vi har hørt om i Kalundborg i dag. Så i 2014, der begyndte, så vidt jeg kunne se, sanktionerne at falde lidt. Der bliver ikke brugt helt så mange sanktioner. Men der er stadigvæk, og derfor så er der lidt mindre måske udgifter til socialrådgivning, men der bliver stadig brugt mange flere ressourcer i Danmark på uddannelse. Når vi ser på helbredsindvirkninger, der er der også en enorm stor forskel. Undersøgelser har vist, at i Danmark, der skåner socialrådgiverne de svageste og undgår at give dem sanktioner. Og derfor så er helbredet på dem, der bliver sanktioneret, højere end de kontanthjælpsmodtagere, som ikke bliver sanktioneret. Det er helt unikt i europæisk sammenhæng. Hvorimod i England, der er 4% af diskvalificeringer blevet forbundet med død i de efterfølgende 12 måneder årsagerne i kraft. Det er fra den engelske stats egen test. 4%. Vi snakker om 80.000 mennesker, som er døde i året efter blevet diskvalificeret. Så snakker vi om informalisering. Selvforsørgelse uden indtægt, når vi på dansk. Og det var en ret stor del af de arbejdsløse i 2010. Det er så faldet lidt. Så vidt jeg, som jeg kan regne ud, så taler vi om måske 5 og højst 10%, som på en eller anden led er kommet ud, blevet stødt ud af sanktionssystemet. Og det er jo også en meget høj procent i Danmark. I England derimod, der ser vi igennem den samme tid fra 2000 til 2016, en stærk forhøjelse, en fordobling af den befolkning, som har ret til, men ikke modtager støtte, som de har brug for. Så i 2000 der fik 69% den støtte, de havde ret til. I 2016 der fik 34% af de arbejdsløse den støtte, de havde ret til. Og når man kigger, jeg har skrevet en artikel om det, hvis jeg har tænkt, når man kigger på årsagerne, så er det meget at gøre med sanktionssystemet. Så til sidst, 2 minutter. Så er der også en meget stor forskel derfor for muligheden for at lave tingene op, for at lave en omvæltning inde fra systemet til et system, der er understøttet af en borgerløn i Danmark. Og det kan vi se, at det er sket på grund af forskning og på grund af de forsøg, der er blevet lavet. Hvorimod i England, der har der været meget lidt forskning, der er meget lidt offentlig forståelse, meget lidt politisk samtale og afvisning stort set over for borgerløn. Og ikke nogen rigtig forsøg. Der er nogle forsøg nu i Skotland. Skotland er jo ikke England. Og så ved vi også, at sanktioner ikke virker. Det behøver jeg ikke forklare dem, som er her i dag. I dag i Danmark der er en fast 15% af befolkningen, der er på overførselsindtægter. De bliver røget fra den ene til den anden, men altså, det er det samme procent de sidste 30 år. Så sanktionssystemet virker ikke, og det ser vi også internationalt. Jeg vil bare hurtigt snakke om nogle undersøgelser. Det er en undersøgelse, jeg har lavet i Brasilien, som bygger på at se på nogle andre ting. Altså ikke, hvordan får man folk ind på arbejdsmarkedet, men i stedet for at se på, hvordan får man folk til at blive motiveret. Det vil sige at identificere sig selv med deres arbejde, deres fag, og se den identifikation i hverdagen. Og det er noget, jeg har set på i international sammenhæng. Og det, som ser lidt komplekst ud, det viser altså, at den slags selvmotivation, den bygger på mange forskellige elementer af sikkerhed, økonomisk sikkerhed. Ikke kun på én. Den bygger på uddannelse stort i højeste grad. Men uddannelse er selvfølgelig svært at skelne fra økonomisk sikkerhed. Men selvom når vi tager uddannelse i betragtning,
i sammenligning med de andre, så kan vi se, at det ikke kun er uddannelse, men også det, vi kalder ekstern sikkerhed, sikkerhed inden for arbejdsmarkedet og sikkerhed uden for arbejdsmarkedet. Og det er jo det, en borgerløn sammensat med A-kasserne og de andre arbejdsmarkedspolitiske overenskomster og institutioner, som eksisterer i Danmark, går ud på. Det går ud på at give folk en sammensat økonomisk sikkerhed udenfor og inden for arbejdsmarkedet. Okay? Der skal jeg måske nok runde af. Der vil jeg sige, at Korpi og Palme, som lavede de der diamanter, som jeg snakker om før, og jeg lavede mine egne diamanter, bare på baggrund af deres diamanter. Deres argument var, at hvis man går ind og giver folk, hvis man forenkler den økonomiske sikkerhed, og bare laver en minimal sikkerhed til alle, om det så er med behovsprøvning eller ikke behovsprøvning, så bliver den økonomiske sikkerhed udhulet gennem tiden, hvis ikke der er sikkerhed på arbejdsmarkedet, altså inden for økonomien og uden for økonomien. Så fordæmmer solidariteten i samfundet, og så gradvist ser man en udhuling selv af den der lige universelle model, som både Borløns fortalere ønsker at se, og som var til stede i England, før gik fladgjort, eller da de fladgjort systemet i 1980'erne. Så det vi har set i England, siden at systemet blev fladgjort, for før 1980 i England, der kunne man få noget, der svarer lidt til det, man kan få her på A-kasser, altså man kan få lidt højere bistand, som det hed dengang, hvis man havde arbejdet i en vis årrække og sparet op osv. Det fladgjorde de i 1988, og det vi har set siden de har fladgjort den økonomiske sikkerhed, det er, at den økonomiske sikkerhed blev udhulet, og jeg har jo vist jer til den før. Ikke? Så flere og flere folk er blevet udstødt af arbejdsmarkedet. Og en af grundene til, at det skete i England, det er, at sikkerheden inden for arbejdsmarkedet også blev udhulet på samme tid. Okay? Så det er vigtigt, meget vigtigt i Danmark, at man ikke går ind på kompromis, hvor man siger borgerløn, og i stedet for sikkerhed på arbejdsmarkedet. Man skal kombinere borgerløn med sikkerhed inden for arbejdsmarkedet. Det tror jeg er den vigtigste ting at sige i dag, især når fagbevægelsen begynder at interessere sig for borgerløn. I behøver ikke være bange, men I skal gå ind i argumenterne, fordi vi har brug for fagbevægelsen i argumentet for borgerløn i Nordsjælland. Slut.